men jeg kan godt lade ja. Nå, men udover jeg er bare ikke angriber. Det skal det indtil Så er der ikke. Altså mit yndlingsdæk at spille, jeg har sådan et ekstremt blue dæk. Jeg har bare intet offensivt overhovedet dæk. Jeg har ikke nogen, jeg har aldrig vundet med det. Og jeg prøver ikke at vinde med det. Nej, det er ikke godt min. Nej, jeg sidder bare andre folk trække kort. Det er jo blue dæk. Og boost speed gamet op, ikke? Ja. Det keeper jeg i hvert fald ikke. Jeg fandt ud af for noget tid siden, at jeg spillede med et bandet kort i mit blue dæk. Det gør, at jeg vælger en modstander, at de trækker 2 kort, så må jeg trække 4 kort, og så må modstanderen repeat den process mange gange. Ja, fordi du vælger altid at møde hinanden, eller hvad det er. Så hvis min modstander vælger at trække 10, så trækker jeg, 20 kort. Ja, altså. Ja. Man ender altid med at få mere ud af den modstander. Og der er også men det er modstanderen, der vælger, hvornår den stopper. Altså modstanderen kan også bare sige, efter jeg har trukket 2, du har trukket 4, så stopper jeg den ene. Fuck det gider jeg ikke, du skal ikke trække mere. 4. Det er modstanderen, der vælger, hvornår den skal stoppe. Så jeg ved egentlig ikke helt, hvorfor man starter det. Men hvad det hedder? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg tror, det er noget med, at du kan i princippet bare... Du kan i hvert fald altid nærmest vinde med det. Go. Trade secrets. Du har simpelthen ikke turn 1 play. Nej. Der havde jeg på min anden hånd, men der havde jeg så ikke turn 2. Nej. Og så kan de vælge... Kåren, din tur. Men altså, de kan også bare vælge at sige, stop. Og så har de trukket 2, jeg har trukket 4, så stopper de. Vil de ikke bare vælge at sige... For det meste vil de så ikke bare vælge at trække korten i slå midt af sig selv. Jo, men altså, hvis jeg skal spille den af mit dæk, så vil jeg nok spille noget, der gør, at når det går top for at vinde. Ja, præcis. Men så skal man have den ude inden, eller også skal du have manen til at spille. Jeg tror... IKQ. Jeg må søge efter hans våben. Er det ikke kun, hvis du har... Men det gør jeg tænker bare, al kontrollen af modstanderen. Det er derfor, jeg ikke ved, hvorfor den er bandet. Bare gå om igen, hvis der er. Selvfølgelig kan det måske være det sociale aspekt af Commander, at det gør, at du kan lave en pakke med. Ja, du kan sådan... Jeg har ikke set noget. Vil du trække to? Ja. Jeg kan også bare sige, hey, ham derovre, han er ved at vente lige nu. Jeg har et out i mit dæk, der kan stoppe ham. Jeg kan lade dig trække, og jeg kan bare sige, når jeg har trukket mit out. Okay, jeg har lige trukket 24 kort, nu trækker jeg den her. Det kan godt være, det er sådan et par år. Ja, og det er noget med, når han er... Og der er en, der er ved at vinde, så kan man bare sige... Når han er untapped, så har alle dine minus... Og nu er det faktisk, at du har 0 jo, fordi... Ja. Så er det måske lidt sådan, så gør det lidt ens. Det er ligesom med sådan, jeg tror også, der er nogle virkelig Mitra og sådan noget, hvor det er, der slet ikke passer i Commander, men der er sådan en win-con, men hvis man spiller det for meget, så bliver det bare cute. Jeg slår bare for 2. Spiritual. Ja. Okay, jeg vil lige prøve at se, hvorfor den egentlig er bandet. Der er folk, der har lavet sådan. Fordi det kan godt være, at der er nogle sindssyge komboer, man kan lave med den på en eller anden måde. Shit. Ja, det må være sådan en eller anden form sådan at der er en commando måske. Det kan også godt være, at den bare blev bandet på grund af en okay, ja, de siger, it isn't a problem when one player draws 4 cards and another player draws 8. Så det er så 0, Trade ikke? secrets is a problem when both players decide to draw 80 cards. Jeg vil lige søge først. It's a 4-player game into a 2-player game. Jeg vil gerne booste bagefter. Det er sådan, det er problemet. Men man kan også bare trække nok til bare sådan, at se ud af kameraet. Og sådan, fuck det, I ikke mere. Hvis du, så jeg kan vælge at stoppe, når jeg vil, også når jeg har brugt den. Jeg trækker op til 4. Jeg kan bare sige, at jeg trækker 0. Du trækker 2, jeg trækker 0 igen. Jeg kan stoppe med at trække, når jeg vil. Ja, så det er en, så vil jeg gerne... Så er det jo bare trække sådan, indtil de måske har 4, 8. Ja, så det er 9 skade. Ja, det ender nok altid med, at der sådan er 2 spillere, der sidder og så vinder. Nå, det er for plus, ja. Ja, det er sådan en social aspekt. Ja, det er sådan en broken shield, ja. Primary reason. Tur. Og det var mere, der mig og min lillebror, vi spillede sådan nogle normalt 60 kort dæk, der tror jeg, han spillede. Han lavede et dæk, hvor der var et kort, der hedder Tænker i. Tænker i det, jeg tror, han det koster 3. Det siger på sin sacrifice et artifact. Så må du lede i dit dæk efter et artifact, og så må du smide ud på dit battlefield. Så han finder bare sådan, han havde jo ikke, Darksteel Colossus.
den der infekt, kæmpe store ringborg med. Finder man bare den, tager den ud. Sådan sikkert en lille artefaktland, eller en shit i... Ja, en ornithopter, man kan spille. Det er dårligt. Det er lidt træt af at spille mod, fordi jeg tror nok i det vi spillede, jeg tror det var Vintage Modern, eller andet af dem. Så er det vist restricted, altså man kan kun have en af dem i dag, her er bare 4. Så er kort nok til at han fik den, så spiller han den, for et stort artefakt creature ud, og så er det lidt boring i længden. Nu gør det ikke for 60 kort, det er ikke noget godt. Jeg elsker også bare forskel i det, du trækker hver game commander, fordi det er 100 kort commander. En af hver kort. Altså, det er forskellige. Altså, det var jeg har regnet på et tidspunkt, hvis du spiller 60 kort, det vil du have 4 kopier et kort. Hvor stor chance for, at du kan have kortet på de første verden muligheden? Jeg tror også, når man spiller 60 kort, så næsten sådan hvert spil, man spiller med et dæk, så er det næsten det samme. Hvis du har sådan en super kort, så skal du have et af dem på din starterhånd. Du kan næsten have det i alle games. Jeg siger, der er sådan de samme kort med ved, og du kører altid næsten den samme win-form. Du trækker ind, så du får den win-form. Jeg kan godt lide, hvor fleksibel commander er i det. Altså, du skal altid tænke on the go. Du kan ikke bare gå efter den samme win-form. Jo, i competitive commander kan du, fordi du har nok searchers og tutors. For det meste, så tager man jo nok bare sådan, så det er det eneste commander. Ja, så findes det 2, så han plus 3 tal stats nu. Og hvad hedder det? Når han defender, må han selv vælge hvilken stat. Så man bare vælge sin højeste stat. Ja. Det er lidt boring nogle gange. Og han har så 5 stats. Jeg spiller også med proxy. Ja. Og alle dæk skal bare være fyldt med inflation, kommer også ind på 2-3. Jeg tror selv, han sagde sådan, okay, jeg har rimelig stille og roligt sådan det der stikkerdæk. Sådan fra Infinity eller hvad det er. Sådan, okay, fint, det vil vi godt prøve det. Altså siger han, det ligger måske sådan power level 6, og sådan, okay, power level 6, så sidder vi og spiller. Nej, det er sådan, i forhold til mine decks, så er det en 10, men det kan godt være i forhold til dine dæk, er det 6. Altså jeg vil definere, når du skal snakke om power level, så et precon, det er der jeg sætter 5. At du snakker, precon det er 4-5, afhængig af precon. Det er 2, eller sådan noget. Og precon, det depends de fleste af det depends på precon. Men jeg vil sige, fordi jeg har decks, der er dårligere end precons. Bare fordi jeg har lavet med sådan en joke. Altså jeg har han til ikke sådan en dæk. Og det der med fighter, ikke? Ja, når han slår, så er det også kort i mit dæk. Hvis det er creature kommer ud og fighter Hans Eriksson. Refreshing tea. Jeg kan discard den, og så kan jeg renew. Ja, men det slår ham, og så dræber du commander, og så... Hvis du spiller ham igen, så kan du få cheat ind til creature. Men han er ikke engang haste to det. Kan så angribe bagefter, når du renew den? Skal vi vide, om man kan lave sådan noget shenanigans? Okay. Jeg skal have equipment, der gør min destructible. Nå, er helt det vil nok gøre rimelig godt. Eller også bare sådan en return om til hånden, inden han gør, måske. 2 spiritual. Men det er svært at blive grøn og rød. Damage. Jeg har til at gøre, jeg har nogle equip. Fordi jeg ikke har nogen ejer nogle af de equipments, der gennem Destructible, og jeg vil ikke lave proxier til det, fordi det er sådan en fucking joke deck. Hvad er stop? Nej, stop i dog, det er noget andet, når man selv tager skade, så tager det skade stop. Men jeg har en af de der grønne instant effects, der bare siger, prevent all damage to this turn. Så var sådan, okay, jeg får en eller anden 16-16 ud, så sådan, okay. Men er det en anden del? Det er hver gang han griber. Okay. Så han skal det kan attack først. Han har nu med Rock, den kommer ud, og så kan du spille land, så kan du få en ekstra combat phase. Så er der, der er en eller anden Draugspejder, der giver en ekstra combat phase. Mange af mine gode kort bruger jeg i andre decks. Jeg har 27 commander decks. Så ikke 27, jeg har sådan 20 eller sådan noget. Jeg kan jeg skal have et i hver color combination. Så han har 0, og han har 2 i strength. Jeg tror også, jeg lavede en liste. Ja, lige nu ja. Ja. Strength. Up close and personal, han får plus 4 til strength. Vil du defend? Jeg er ikke så mange på, men der er i hvert fald sådan check. Han har 6. Så du har ikke der er mange af de der 4 farver, jeg ikke ved ikke. De der partnerkommander, det er så cute at spille. Det er det samme kombo, som nærmest kører de decks. Nej. Det gør ikke mere. Jeg har sådan nogle color combinations, hvor jeg har 2 decks. Ja, det har jeg også. 8, og jeg må trække kort. Men jeg er sådan, jeg kan ikke lide at købe singles generelt. Det gør jeg fedt ikke. 5 ekstra. Men det er fordi, jeg har en gigantisk collection, så jeg kan godt lide bare at sidde med min collection og se, hvad kan jeg lave. Hvad siger den? Den siger, hvis jeg booster chat, så booster han 4, men jeg plus 1, så det er 5. Eller en dæk, hvor der er noget, man sådan
Arteos, hvor du kører Shadowborn og Så så det så er det sådan... er Så gider jeg ikke sådan 13 i alt. Nej, det er rigtigt. Der er exceptions, og jeg havde også på et tidspunkt været på nettet og købte jeg 600 mana rocks. Så er jeg sådan, ja, 10 af den. Jeg tror, det næste jeg skal, det er næsten til at købe land, fordi det var sådan... Land, man får selvfølgelig nogle pakker og sådan... Slår 0. Altså, jeg har 27 dage, så er i chok. Så Sand Coin. Jeg blokker. Baggers, der er købt, jeg ved ikke, hvor mange Commander Jeg vil gerne lige... eller Commander Legends. Jo, det var. Jo, jeg tror mig og en anden ven. Det er ikke. Så vil jeg gerne... Er der nogen tilbage, så sådan, vi har en halv display, så sådan, nå, okay, så køber vi det. Ja, undskyld. Nej, jeg tror nok, der var lidt mere end det. Vi fik i hvert fald 4. så vidt jeg ved igen. Ja, det var nemlig mig og Mikkel, der har været dernede, hvor jeg købte 7 displays. Jeg kan tydeligt huske det. Jeg har ikke rigtig brugt Kun i Magic i lang 10 tid. tror jeg med. Jeg har prøvet at spille nogle andre kortspil og sådan noget. Ja, jeg tror også, det er sådan lang tid siden, jeg købte sådan... Jeg tror, jeg købte en display af hvert sæt, der sådan kom ud. Ikke lige sådan for nyligt. Sådan noget. Jeg har ikke... Vi har fået Jurassic Park-kort, så er vi... Ja, men stik, bro. Så kommer der forlag. Det sidste, Ja, det er klart. jeg tænkte på, det var... Det er 10, så er 5 forresten. Men før Ringens Herre, så havde jeg ikke købt noget i år over. Jeg synes, det er weird, så spiller man Warhammer. Ja, det er lidt det samme. Så spiller man random characters fra Warhammer, og så er der nogen fra Doctor Who, nogen fra Ringens Herre, nogen fra Fallout, nogen fra Jurassic Park. Jeg har det kanter fint slængvis, de var der til andre fantasy. Ja, det er klart ikke. Det er det. Vi skal helt klart spille den i Rada. Hvad er det? Jeg spiller du uden Errata? Ja, det gør vi. Lige nu gør vi. Hvorfor det? Jeg tænker bare ikke lige, det vil tage effekt lige nu. Men vi må optage et game på et tidspunkt, hvor... Men hvad er Errata? Først alle kort med 3 boost fik ned på 2 boost. Og så alle kort, der har en printet cost, en printet boost, en er mindre for plus 1. Stadig fortitude og strength, ikke? Ja. Displays, ja. Hele displays. Okay, så alt der booster for 3 eller mere, det går ned på 2. Ja, og så er det plus 1, det vil jeg ikke være så vild med at Jeg er spille også med. meget tæt på at have en meta-dæk til hver niveau, jeg har. Altså. Din tur er i hvert fald. Det kunne have gjort lidt lige nu i hvert fald. Altså, jeg har faktisk alle dæksene med. Ja. Så har jeg legnet op sådan her med Heroes med i fronten. Og jeg har resten af dæksene her. Og så fordi der er 2 formater, man spiller, så har jeg 2 versioner af hver hero, en med dobbelt så meget og en med per liv, kan man sige. Nå, forskellige format. Der er standard, og så er der Blitz. Blitz, der spiller du med halv KP, der spiller med Young Heroes. Officielt i Blitz spiller du også med 40 kort decks i stedet for 60, men det har jeg så bare ikke. Men det var altså, når man spiller med det nok. Men det er mere, når man spiller i en så spiller vi med 40 liv, og hvis vi så spiller 4 spillere sammen, så spiller vi med 20 liv. Bare fordi det går hurtigere. Og så der er Wizard, Perfekt, han kan deplete, og så kan jeg vælge en character på din bane, der får minus equal til nummer what er det? Så der er sådan klassisk, kan man sige. Ja. Garbage, man. Nogle classes har man en hero. Warrior har været stadig populær. Ninja har også et par stykker. The only change that I made was I minus 1 Supreme Verdict down the sideboard for a Path to Exile. An unproxied event, so I figured... Ja, fordi så har de også, i stedet for bare at have normale ranger, så har de sådan, nej, en Moonblade, altså, så har de sådan Elemental Moonblade for eksempel. Så kan du også spille nogle bestemte Elemental kort i dækket. Ja, så der kommer det range. Ja. 2. Boost 2. A lot of words, man ikke kender. Ja. Og så er der, Mikkel har lavet et dæk med mine kort, hvor han basically har samlet det. Sammen med det her, hvis jeg lige kan samle det op. Ej, vi var nok kun heroen, hvis der. Men det er så Bolt, han er en light warrior. Det er bare damage. Det er bare fysisk, og så er der arcane damage også, som er det ude, sådan en healer. Jeg synes, det kræver lidt stort i forhold til, at du stadig har så mange kort på hånden. Din grav er stor i forhold til, hvor mange kort du stadig har på hånden. Ja. Heroes har, hvor de ligger i deres soul, så ligger de bare under deres hero. Det trækker du vel ikke kort af?
Eller hvad? Du har da ikke nogen effekt, der gør det her. Nå, jeg har haft kort, der er den her, Så hvad er Sherman Con. Du starter med din hero, og så hans våben. Okay, så og jeg... Og så starter du med et set af equipment. Et til chest, et til legs, og et til pads, og et til arms. Og i starten af hver game kan du vælge, hvad du skal bruge, afhængig af din modstander og sådan noget. Står med 2 strength, og så vil jeg gerne tage 3 for at spille Let's Do It Together. Jeg har depleted con, som har plus 4 til alle stats. Du kan se, der hedder det her efter, så er det lidt til Er det arms. det, den gør, eller hvad? Hvad siger den? Jeg skal deplete en af mine andre characters, så får den character, jeg angriber Og det er i lige starten, battle, det er plus 4 til alle stats. Så skal du vide, hvad for noget equipment du skal bruge. Jeg har 6 lige nu. Blue defend. Man skal have 4 i alt, så en til hver body part. Og så din våben også. Ja. Jeg kan bruge den her til refresh. Renew. Ja, Og så kan jeg blokke med ham. Og så der kan boost. Ja. Så det er 6, han har 8, den gør, den bliver discard, eller bliver boostet med, med at trække kort. Så det er 8, hvad var det, Rapture, det der lille symbol, der var 10, det er lille legendary. 13. Men du åbner en legendary ud af 4 bokse generelt hele displays. En legendary på 4 displays. Fuck man, så tjener de sgu da. Hvis du skal spille competitive, så 90% af deck prices kommer i legendary kort. Ja, makes sense. Men det er generelt kun equipment kort, så du skal kun have 2, måske 3 legendary kort Ja, til et ja, helt så dæk. passer til hver. Ja, og så har du et helt dæk med det. Man kan altid bytte det rundt. Ja. Der er et bestemt legendary equipment, som man spiller i næsten alle decks, fordi det er generic. Det er lige stedet warrior equipment. Så meget ligesom det. Ja. Og det koster stadig sådan $300 eller sådan noget på det. Og jeg har ikke nogen af dem. Så det er sådan noget det eneste, jeg mangler, hvis jeg skal lave competitive deck. Jeg har 1 HP. Ja, du tager 11 skade. Ja. Og så vil jeg gerne blive... Ja, det kan jeg ikke engang. Nice. Jeg har også købt rigtig meget. Nu er jeg næsten lige kommet et nyt sæt, som der er deres, hvad hedder det, Historic Pack. Den første, hvor det bare er alle sæt, der udkom det første år.